Undskyld, jeg skal nok stoppe nu. Nej, prøv lige at lukke vinduet. Prøv at stoppe bilen. Ja, far, hold den stille. Prøv at se, hvad han gør sådan der med sin pels. Han er fandme gal. Det er fordi, der kommer en der. Mor, jeg kan ikke lide det. Nej, der sker ikke. Mor, jeg kan fandme ikke lide det. Nej. Nej. Se, det er fordi, han brøller ham der. Get the fuck out of my damn. Hvorfor er den lidt der sådan? Det er den anden sang. Skal vi gå og klappe den i numsen? Nej, hvad fanden tror du? Ej, mor, jeg kan virkelig ikke lide det. Carsten, nu holder du afstand, så det kan komme igennem bilerne. Nu holder vi stille. Mor, ej, jeg mener, det er ikke lide det. Jeg kan fucking ikke lide det. Nej, det går bare. Far, luk lige Pas på, vinduet. han løber jo. Ej, far, luk vinduet. Far, luk vinduet. Luk vinduet. Luk vinduet, Annik. Luk vinduet. Ham der, der skal lige. Prøv at se, hvor han... De begynder at slås her, mor. Tag nu først på. Pas dog fucking selv på. Kør, Carsten, kør. Kør. Pas til at slås, hvis det er, de kan slås. Prøv at se der, hun står lige og brøller. Sådan der. Ej, jeg kan ikke lide det. Jeg begynder at snakke. Rangeren, han er om bagved. Kan du ikke stoppe der, så man kan høre dem? Det er jo ikke det, fordi det er varmt. Kæft, der er mange, mand. Er du ikke der?